music. Get out of bed, it's the first day of school. Don't be a slob, don't get a job, go back to class. You can pass. And to start the day off nice. Hvordan er det gået indtil videre? Rigtig godt. Det går rigtig godt. Også danser vi noget rigtig langt. Jeg synes, det er gået udmærket. Så altså, det har været ret hyggeligt indtil videre. Så. Der har været lidt travlt, men det går fint. Vi skal nok. Okay. Jeg synes, det er gået rigtig godt, og det er faktisk sjovt at lave sådan nogle ting her. Fint. Det har været lidt irriterende at blive holdt rundt med i køkkenet, men vi klarer det. Det er gået rigtig godt. Vi har fået lavet 24 stykker. Det er gået fint nok. Ja, meget godt. Det er gået rigtig godt. Jeg vil sige, det går fremad med vores skuespil. Det er gået meget godt. Vi kom langt i hvert fald, selvom det har været hårdt og rigtig svært. For der er mange ting, vi skal nå ud af replikkerne. Det var lige skulle hjælpe med at lave. Jeg skal sige, boller for kobær. Det er gået fint. Det har gået godt. Det har været stressende, men det har også været godt, som jeg sagde, og vi har nået helt vildt meget. Så det skal nok blive rigtig godt. Det er gået meget godt. Vi holder sådan nogenlunde tidsplanen, tror jeg. Den springer være. Ja. Det er fordi, de vil gerne se jeres reaktion, så vi kan få noget inspiration. Ja. Det er jo så